I den her 5. video vil jeg som lovet dykke ned i, hvorfor årsagen til din forfølsomme stressmekanisme og dermed årsagen til dine symptomer er misforståelser og deraf følgende konflikter mellem forskellige dele af din hjerne. Og hvordan løsningen på dine problemer er at få de forskellige dele af din hjerne til at forstå hinanden og samarbejde, så alle dine kræfter står til din rådighed. Jeg hedder Michael, og jeg er klinisk neurocoach. Og så er jeg forfatter til bogen Neurocoaching Manual til din hjerne om, hvordan du kan samarbejde med og dermed tage kontrol med de primitive dele af hjernen, som gælder stress, angst, depression, ukontrollabel vrede, sorg, OCD eller måske en spiseforstyrrelse. Så du med en værktøjskasse af redskaber igen kan blive den bedste version af dig selv. Så det igen er dig, der styrer dit humør og dit liv. Og for at få alt det til at give mening, vil jeg lige allerførst kort forklare, hvordan vores hjerne består af 3 store dele, der er fremvokset i løbet af de seneste ca. 400 millioner år. Plus minus. Den ældste del af hjernen er ca. 400 millioner år gammel og kalder vi for reptilhjernen. Den er ikke meget anderledes end en krokodille, og det er blandt den, der giver dig ubehag eller velbehag i kroppen. Det er den sprog og dens måde at prøve at få dig til at lytte og handle på. For ca. 225 millioner år siden byggede evolutionen så et ekstra lag oven på reptilhjernen. Den kalder vi for pattedyrshjernen, for den fungerer stort set på samme måde i en hund, en kat, en zebra og et menneske. I den del af hjernen sidder det indre alarm, og det er her blandt angst, vrede, sorg, OCD og spiseforstyrrelser dannes. Den del af hjernen forstår ligesom reptilhjernen, ikke dansk, der sidder som ikke nogen sprogcentre i den del af hjernen, men det forstår billeder, og det kan vi udnytte. Og så er der, godt gættet, menneskehjernen. Den kom til for ca. 5-7 millioner år siden, og er det yderste lag af hjernen, der mest af alt ligner en valnød. Her sidder din logik og din vilje, og her sidder hjernens 2 sprogcentre. Så det er faktisk den eneste af de 3 store dele af din hjerne, der forstår dansk. Menneskehjernen er dermed den eneste af de 3 hjernedele, der forstår traditionel samtale og samtaleterapi. Og det er faktisk lidt ærgerligt, for den fejler faktisk sjældent noget. Så for at kunne skabe en forandring i de 2 gamle dele af din hjerne, er du nødt til at lære deres sprog, det vil sige henholdsvis billeder og kropslige fornemmelser, så de forstår dig, og du forstår dem. Og husk på, at ingen dele af din hjerne prøver at genere dig. De er jo en del af dig. De vil bare gerne beskytte dig, for du er jo hjernens direktør. Men på grund af misforståelserne mellem jer, kommer I alle til at lave fejl. Så I ender med at spænde ben for hinanden, i stedet for at samarbejde. Så stress, angst, vrede, sorg, OCD og spiseforstyrrelser er i virkeligheden bare signaler til dig som hjernens direktør fra andre dele af hjernen. Ligesom sult, oplevelsen af kulde eller smerte, hvis du kommer til at lægge hånden på en varm kogeplade. Så hos os lærer du at lytte til signalerne og handle på dem, fuldstændig som du i dag handler på sult ved at spise, på oplevelsen af kulde ved at tage en ekstra sweater på, og på smerten ved at fjerne hånden fra kogepladen. Mere kompliceret er det faktisk ikke. Den bevidste del af din hjerne, det vil sige den del af hjernen, som du normalt har kontrol med, fylder faktisk kun mellem 5% og 20% af hjernen, og sidder lige bag panden. Vi kalder den for hjernens direktør. Resten af hjernen kører sit eget løb, og det er jo vældig fint, når det drejer sig om at trække vejret, holde hjertet i gang og gå og cykle eller tale, men det er mindre heldigt, når der sker misforståelser og fejl. Den bevidste del af din hjerne er den del af hjernen, som du til daglig opfatter som dig. Vi kalder den som nævnt også for hjernens direktør, for det er jo den del af din hjerne, der, ligesom direktøren i en virksomhed, burde sætte retning. Og resten af hjernen kalder vi så for nemheds skyld for medarbejderne. Og som du sikkert har oplevet, forstår de ikke altid dine ønsker om at give dig ro og glæde. Så du kan sammenligne alt det her med fejlalarmerne med, at du som direktør i en virksomhed ansætter 2 sikkerhedsfolk. Desværre taler de begge 2 sprog, som du ikke forstår. Lad os bare sige polsk og spansk. Men de vil naturligvis gerne være verdens bedste sikkerhedsvagter, så de trykker bare i bedste mening på alarmknappen hele tiden. Og det skræmmer selvfølgelig dig, og når de så oplever, at du bliver skræmt, så bliver de også skræmte, og så trykker de bare endnu mere på alarmknappen. Så neurocoaching går ud på, at du lærer deres sprog, så du kan gå ned til de her velmenende indre medarbejdere og spørge: kære venner, tusind tak, fordi I gerne vil beskytte mig, men hvad siger I til at beskytte mig på en bedre og mere effektiv måde? Og formulerer du det rigtigt, og det hjælper vi dig selvfølgelig med, så er de her dele af hjernen faktisk meget samarbejdsvillige. Bare de stadigvæk får lov at beskytte dig.
Hvordan ville det for eksempel være, hvis du lærte dem at beskytte dig på en bedre måde, end ved at tænde for alarmen i tide og utide, ved at du for eksempel tillod dem at give dig et fantastisk selvværd i stedet? Det lærer vi dig. Og du lærer i processen også at forstå dem, så du kan handle på det, de rent faktisk prøver at fortælle dig. For hvis du prøver at ignorere dem, som det jo bliver anbefalet i nogle psykologer og meditationsforløb, så vil din indre medarbejder jo bare trykke endnu mere på alarmknappen for at få din opmærksomhed. Ligesom signalerne om sult og kulde jo også bare bliver mere og mere intense, jo længere du prøver at ignorere dem. Og er du kommet til at lægge hånden på en varm kogeplade, giver det jo heller ikke mening at se smerten flyve forbi som en sky eller fokusere på en blå bold i stedet. Du skal lytte til signalet og handle på det, og helst hurtigst muligt. Udover samarbejdet mellem de 3 store dele i din hjerne, lærer du som nævnt også at rydde op i dine gamle negative mønstre, som f.eks. lavt selvværd, perfektionisme, angst, ukontrollabel vrede eller andre indlærte uvaner. For husk, det er slet ikke dine mønstre. Se dem som små stykker software, som du på et tidspunkt i dit liv er kommet til at kopiere fra andre, eller de opstår som en reaktion på nogen eller noget, oftest i de tidlige år. Vi kalder den lidt sarkastisk for gaver. Og vi ser, hvordan de fleste mønstre i en eller anden form helt under radaren er gået fra en generation til den næste. Og så bliver ved med det, indtil en, forhåbentlig dig, siger stop og kommer af med gaven. For gør du ikke noget, går tingene typisk videre til næste generation. Og det vil jo være ærgerligt. Celleforskeren Bruce Lipton sammenligner hjernen med en iPod. Det du indspiller de første 6 år, afspiller du resten af livet. Så når vi herinde prøver at være lidt morsomme, siger vi, at du med neurocoaching får muligheden for at indspille en ny og bedre playliste. Traumer er også en slags software, og selv små rester af traume kan udløse store reaktioner. Men de kan også overskrives, så du kan tage dem med som læring, i stedet for at de får dig til at overreagere. Så giver den her enkle biologiske forklaring på dine symptomer mere mening for dig end de sædvanlige, bare indviklede teorier fra psykologien og filosofien? Og er du klar til at tage action, så ring ind til os på 70 27 61 00. Så hjælper vi dig videre. Vi glæder os til at høre fra dig.